Kronprins Frederik indledte i dag sit officielle besøg i Japan. Et besøg, hvor Europas ældste kongehus møder verdens ældste monarki. To kommende regenter mødes. Den japanske kronprins Naruhito var første royale stop på et 4 dage langt besøg i det kriseramte Japan. Japan har verdens ældste monarki. Den japanske kejserfamilie kan føres helt tilbage til år 600. Og selvom kejseren ikke har nogen formel magt, så betyder han meget i et land, hvor politiske ledere sjældent holder længe på posten. Til gengæld er kronprins Frederiks besøg ikke noget, der skaber stor opmærksomhed i et Japan, der lige nu kæmper med et ødelagt atomkraftværk, tusinder af hjemløse og døde efter tsunamien, et politisk lederskab i krise og en økonomi i tilbagegang. Kronprins Frederik har tilbragt hele dagen i Tokyo, hvor middag hos kejser Akihito og kejserinde Michihiko var fornemmeste punkt på dagsordenen. TV-avisen fik en sjælden adgang til paladset, eller det vil sige 2 minutter ved paladsets trappe, inden kronprinsen forsvandt ind til middag med kejserens familie. I morgen går turen nordpå til helt andre omgivelser. Her besøger han nogle af de mange mennesker, der blev ramt af tsunamien den 11. marts. Kronprinsen besøger i morgen byen Higashima Tsushima, hvor omkring 1.800 mennesker mistede livet i går.